Velkommen til Psykiatriens Hus i Silkeborg. Her behandler vi voksne patienter med forskellige psykiske sygdomme. Når du er patient her hos os, vil behandlingen som regel foregå ved, at vi mødes med dig her i Psykiatriens Hus. I særlige tilfælde kører vi dog også hjem til dig i dit eget hjem. Under samtalerne prøver vi at finde frem til den bedst mulige behandling for dig lige nu. Det betyder, at vi for eksempel sammen med dig kan justere din medicin eller henvise dig til anden behandling. Hvis din tilstand er alvorlig, har vi akut døgntilbud. Det består af 12 akutpladser, som vi driver i samarbejde med Silkeborg Kommune. Dem bruger vi til vores dårligste patienter. Når du har ophold i akut døgntilbud, gør vi alt for at hjælpe dig, så du igen kan klare hverdagen på egen hånd. Derfor varer et ophold i akut døgntilbud sjældent mere end nogle få dage. En del af behandlingen kan også foregå som dagbehandling, hvor du møder op på ugens hverdage til et på forhånd aftalt behandlingsforløb i daghospitalet. Når du har ophold i akut døgntilbud, gør vi alt for at hjælpe dig, så du igen kan klare hverdagen på egen hånd. Du kan få meget mere at vide om Psykiatriens Hus og de sygdomme, vi behandler ved at klikke rundt her på hjemmesiden. Og du er selvfølgelig altid velkommen til at ringe ind til Psykiatriens Hus, hvis der er noget, du er i tvivl om.